nødt til at fortælle det her. Vi har gravet tromlerne med gæld. Vi er glæde. Et opkald afslørede en af Danmarks historiens største forureningsskandaler. Jeg har kun snakket med ham i telefonen den ene gang, men han var ganske klar i den besked, han kom med. To førstehåndsvidner fortæller, hvordan de opdagede, at Koldstrupgrunden i Hillerød er livsfarlig. Og der var det, jeg fik at vide bagefter, at 2 gram var nok til at slå et menneske ihjel. Og så blev vi lukket ind bag afspærringen, der har holdt offentligheden ude i over 30 år. Når vi går ind, så er det selvfølgelig vigtigt, at ikke rører ved jorden. For at undersøge, om det er muligt at rydde op efter den forgiftede fortid. For den er giftig. Den er meget giftig. Lad os gå ind. Jeg tror, vi prøver at gå lidt igennem her. Og grunden til, at vi bare kan gå rundt her uden udstyr, hvad er det? Jamen det er, at vi skal simpelthen spise en masse jord, før at, vi bliver forgiftet. Så på den måde er det sikkert, så længe vi ikke rører ved noget. Så for eksempel det her vand skal vi heller ikke bikse rundt i. Nej. Her på Koldstrupgrunden imprænerede man telefonpæle og elmaster, så de ikke kunne gå i forrådnelse. I flere år foregik det ved at sænke træpælene ned i et kar, der var fuld af en væske. Bagefter lagde man pælene til at tørre. Det er lidt specielt det her med at gå et sted, der har været lukket ned i så mange år, ja, når man kender til historien. Så der er sådan nogle små spor hister her af fortiden, ikke? Men det er sådan, lige ved første øjekast jo svært at se, at det skulle være farligt at være her, men det er sådan, det er. Mistanken om, at noget var galt på Koldstrupgrunden, begyndte hos Søren Vium Andersen en torsdag i november i 1986. Jeg var formand for Naturfredningsforeningen og fik derfor en hel del henvendelser fra folk, som mente, at love var blevet overtrådt. Men det var normalt småsager. Det var første gang, jeg havde stødt på så stor en sag som den der. Den dag ringede telefonen, og en mand ved navn Poul Jensen præsenterede sig. Han var helt klart en ældre mand, som ikke var for rask. Men han var i hvert fald ganske klar i den besked, han kom med. Han har simpelthen været med til, at man gravede tønder med giftrester i, ned i et vandhul derovre, og havde dækket det af med flis. Og det bekymrede ham. Hvad kendte du til området? Jeg kendte en del i skoven dengang, og kom der tit. Og ikke tænkte på, at der lå så meget skidt og møg derinde. Og det, jeg så gjorde, det var, at jeg skrev til Hillerød Kommune. Ja, brevet ligger her. Det er på 4 linjer. Lokalkomiteen har i dag fået en henvendelse fra Poul Jensen vedrørende nedgravet tromler ved Jespervej. Brevet sendte han til Christian Rørdam. Tromlerne er gravet dybt ned i et nu sløjfet vandhul. Der var miljøsagsbehandler i Hillerød Kommune på det tidspunkt. November 86, ja, men der havde jeg været ansat i et års tid. Altså mit kendskab til forurening fra imprægneringsanstalter var nok temmelig nær nul. Det har jeg lært en del mere om siden, må jeg sige. Det er jo så de billeder, jeg har taget. Christian Rørdam tog ud for at besøge den tidligere medarbejder fra Koldstrup, Poul Jensen, der havde lavet opkaldet. Han var en ret lille, skrøbelig mand, som jeg husker det. Og han fortalte, at i dag havde det kun taget ham en time at komme ud af sengen. Han var rigtig syg. Og så hentede Poul Jensen et gammelt billede, han havde af det arbejdsjak, som han havde været sammen med en 17-20 mennesker. Og så pegede han og sagde, det er mig, der står der. Alle de andre, de er døde for længst. Og han græd. Altså, det var virkelig. Tårerne trillede ned af hans kinderne, da han fortalte om det der. Det var helt tydeligt, at arbejdet derude, det var noget, som han tænkte på med smerte, altså. En af hans kolleger, en ung mand, var faldet i imprægneringskarret. Og han hostede blod i 14 dage, som han sagde, derefter. Fra 1936 og 40 år frem imprægnerede Koldstrup 3 på grunden, indtil de lukkede virksomheden i 1976. Her blev der stillet en række krav til, hvordan grunden skulle efterlades. Blandt andet skulle jernbeholdere med imprægneringsmidler bortskaffes på en godkendt måde. Og 2 år senere godkendte kommunen så, at Koldstrupgrunden var tilstrækkeligt renset. Poul Jensens mission var at fortælle os, hvor det var, vi skulle lede for at finde yderligere mængder af affald fra fabrikken, som han vidste burde fjernes. Den her tegning over Koldstrupgrunden viser, at imprægneringsarbejdet primært foregik på vestsiden af Jespervej. Christian Rørdam fortæller, at det var her, kommunen havde lavet deres undersøgelser og godkendt grunden som ren i sin tid. Men det var slet ikke her, de skulle lede. Poul Jensen fortalte, at der lå meget mere forurening på østsiden af Jespervej.
Christian Rørdam kørte ud for at undersøge østsiden. Det var det, vi så den dag. Det tog ikke ret lang tid, før vi kunne se, at det, vi gik på, var en opfyldning. Det var ikke en naturlig skovbund. Og i kanten af den inde i skoven, der stak telefonstolper ud, gummislanger og tønder med noget grønt i. Min første tanke var vel, hold op, han havde jo ret. Og det grønne, der ligger der, det er koncentreret arsen. Og der var det, jeg fik at vide bagefter, at 2 gram var nok til at slå et menneske ihjel. Arsen er et grundstof, der bliver i jorden, fordi det ikke kan nedbrydes. I koncentreret form er det ekstremt giftigt for mennesker, og man kan dø af at indtage det. Opløsninger af arsen, som dem medarbejderne hos Kolstrup brugte, kan give nervebetændelse, skrumpelever og kræft. Så begynder oprydningen. Prøv lige at se, hvor mange tromler, der ligger i jorden med kemisk affald. Efter Poul Jensens opkald blev 150 tønder fyldt med fortættet imprægnering af krom, kobber og arsen gravet op og fjernet og flyttet til en særlig losseplads sammen med det mest forurenede jord. Jorden på Kolstrupgrunden har helt sin egen farve. Det er jo nok mere arsen, end det er jord. Ved den første oprydning fjernede man kun det gift, der var synligt på overfladen. Og siden da har miljøeksperter, universiteter og virksomheder forsøgt at måle og kortlægge den gift, der breder sig under jordoverfladen. Myndighederne er sammen med Danmarks Tekniske Højskole ved at finde en metode til at rense jorden. Og imens siver giften videre. Fordi du kender ingen metoder i dag i hvert fald, som kan rense arsenen. Grunden har stadig bare pletter der, hvor imprægneringskarrene har stået, og der, hvor pælene har ligget til tørring. I 37 år er der blevet søgt efter løsninger, der kan bremse arsenforureningen, og regningen for rensningen er blevet kastet rundt. Først i 2020 besluttede et flertal i Folketinget at finde penge til Kolstrupgrunden. Det er så her, det skal ske lige om lidt. De første målinger fra grunden anslog, at der lå omkring 35 ton arsen i jorden. Men de nyeste målinger fra 2023 viser, at det står meget slemmere til. De nyeste undersøgelser, vi har lavet, har vist, at der i hvert fald er 105 tons. Det er vildt, det er en kæmpe forurening. Det her er en model over arsenet på Kolstrupgrunden. Den røde farve betyder, at forureningen er 10 gange stærkere end grænseværdien for, hvad der er sundhedsmæssigt forsvarligt. Modellen viser også, at det meste arsen ligger i de øverste jordlag. Bekymringen er, at store mængder af arsen siver ud i det her beskyttede naturområde, eller hen i Esrum Sø. Der er nemlig målt mindre mængder af arsen i grøfterne omkring grunden. Region Hovedstaden har vurderet, at det bliver for dyrt og for miljøbelastende at grave de over 100 tons arsen op og flytte det til et andet sted. Så de håber, det bliver muligt at fixere arsenet i jorden, så det bliver, hvor det er, og ikke spreder sig. Hej. Vi er med til et af de allerførste forsøg med en af metoderne til det på Kolstrupgrunden. Hvor tæt må vi... Jeg synes, vi skal blive her. Okay. Ved vi, at det kommer til at lykkes i dag? Nej, det gør vi ikke. Men vi håber, vi har en stor tro på, at det virker. Går det efter planen? Ved testen her bliver en væske langsomt fordelt ud i jorden gennem bordet. Og lidt længere henne står 4 sensorer i forskellige dybder. Så det bipper, når der er vand, der rammer sensoren. Håbet er, at væsken fordeler sig gennem jordlagene, for så vil man kunne tilsætte den et stof, der kan binde arsenet i jorden. Hvis metoden virker, mangler der i 2023 stadig det rette stof til at binde arsenet. Lige nu er der sådan forskere på forskellige universiteter, også i udlandet, der laver en masse forsøg for os, for at finde ud af, hvilke kemiske stoffer kan bruges, og er de langtidsholdbare. Fordi det er jo et problem, der vil være der i mange, mange år. Nå, nu sker der måske noget. Der er gennembrud. Fantastisk. Så er vi glade. Meget glade. Det tegner virkelig godt. Og hvis testene fortsætter med at være så lovende, som de er nu, hvad årstal kan man se det her sat i værk? Det er svært at sige præcis, måske. Ej, det kan godt være, det er lidt for kæk. Måske næste år. Måske om 5 år, det ved jeg ikke. Jeg tænker bare, vi skal ud og prøve det af. Har du fulgt med i det siden? Ja, så lidt på sidelinjen. Og hver gang jeg har følt den er ved at gå i stå, så har jeg sørget for at skrive læserbrev, eller 2, eller 3, for at få den i gang igen. Det er jo særdeles uheldigt, at der ikke er sket noget før. Har du skrevet dit sidste læserbrev om Kolstrup? Det tror jeg ikke, men nu er tiden jo vise, om der kommer en løsning nu.
Tak fordi du så den her video. Husk at abonnere på vores kanal. Her udgiver vi snart en video, hvor vi undersøger, om coffeeshops og fri hash kan løse problemer med bandeopgør.